honey. Oh, hello. And a cool cat. All right. Traktortræk derovre på Bornholm, og der er mange også sjællændere, der er sponsoreret af Bornholmstrafikken, så vi har kunne komme derovre og vise dem noget rigtig traktortræk derovre. Og det er så omvendt givet dem anledning til at bygge den lastbil, I ser her. Og det er sgu helt i orden, hvis han lige kørte fuldbullen med den. Og husker jeg helt forkert, at der startede den lige som vandvogn, den skænger der. Det tror jeg faktisk, den gjorde. Jeg har gjort af hele det team, der laver store legedage over på Bornholm. De er blevet fundet noget sammen.
Værsgo, mine damer og herrer, Per. 100. Igen skal vi have lånt en traktor, men han kender den udmærket. Oh!
mine damer og herrer, som jeg lovede tidligere på formiddagen, så...